dem med nogen. Fredag eftermiddag, og så er der møder. Eddermame vil jeg lægge med en kugle til kaffen. Oh, kugle til kaffen. Der er noget med, at der er noget nyt i fryseren. Bum. Naturlig cookie dough. Hvad skal vi med dem? Det skal jeg vise jer. Tilberedning optøs i 25 minutter ved stuetemperatur, bages derefter ved 190 grader. Det kan selv jeg finde ud af. Det her er godt. Lad os lige spare det der bagepapir. Det er meget, meget bæredygtigt. Øj, det dufter godt. Vi placerer dem på bagepladen. Frisk bagte cookies. Wow, der er 11 cookies i. Hvad står der? 10. Det er meget fedt. Ja, der var 11. Hold nu op! Prøv at se, hvad lige fandt ned i fryseren. Så er der cookie dough! Magic Maple fra Naturlig. Der er ikke bare én variant, der er to varianter af de her cookies. Dem laver vi sgu også lige. Der er 10. Jeg kom lige til at tænke på noget. Det kunne være lidt frækt, hvis vi lige prøvede måske at gøre det lidt mere homemade. Jeg lige hakke nogle mandler og nogle peanuts. Vi vender ned i. Prøv at se der. Peanut cookie. 150 grader på ovnen, ind i 7-9 minutter, og så skal I bare se løjer. Så skal vi have cookies ud, så er der cookie! Wow! Naturlig cookies med nødder hele molotjavsen. Så er der altså cookies fra Naturlig. Vi kan vel godt sige, at der er tale om double trouble. Cookie wookie. Nu skal jeg smage på sagerne. Okay. Det smager godt, mand. Tag lige choco chuk. Det er jo lige en dobbelt trøffel. Naturlig cookies. Find dem i fryseren. Der hvor du handler. Op på badepladen. Ind i ovnen. Og så er der lækkerier. På ingen tid. Veganske cookies. Fra Naturlig. 100% plantebaseret. 135% lækre. Det er vanvittigt, det her. Skål ud. Mm-hmm.